Alle var glade. Ind træder elefanten i glasbutikken. Forsvarsminister Trine Bramsen, der ved først givende lejlighed råber: "Jamen, hvad er det, der sker? Der foregår alt muligt hemmeligt og fordækt. Det er min opgave at stoppe dette rænkespil lande imellem. Og når man drejer på denne byste, åbner der et hemmeligt rum bag bogreolen." Og det er altså de efterfølgende skamysler mellem Hjort og Bramsen, der er eskaleret til, at Hjort mener, at anklagen mod ham for landsforræderi, der kan give op til 12 års fængsel, er politisk motiveret. At sagen er rent politisk. Det er en hård anklage mod regeringen. Det er det, men det er altså også en hård anklage at blive sigtet for landsforræderi. Regeringen i skikkelse af Mattias Tesfaye, der for nylig overtog justitsminister dødsboet efter Nick Hækkerup, afviser, at det skulle være dem, der er ude efter Claus Hjort. Det er en meget, meget alvorlig sag, som jeg ærligt talt helst havde været foruden. Men det, som Rigsadvokaten har skrevet til Justitsministeriet, er, at de mener, der er grundlag for at rejse tiltale mod Claus Hjort Frederiksen. Rigsadvokaten? Hvad kan man gøre? Det er ude af mine hænder. Det er tredeling af magten. Rigsadvokaten er et totalt uafhængigt organ, der tidligere har udtalt, at han fører sagerne, som regeringen ønsker det. Og altid klar til at gå til kanten som et redskab for regeringens retspolitik. En rigsadvokat, der ifølge juraprofessor emerita Eva Schmidt ikke skal gøre, som regeringen gerne vil have det, og har misforstået magtens tredeling. Hvem skal man tro på? Er rigsadvokaten regeringens hånddukke? Har Claus Hjort bragt nationen i fare? Forsøger oppositionen bare at udstille regeringen som autoritær, og gør regeringen det ikke ret nemt for dem? Er det mistænkeligt, at Nick Hækkerup stoppede som justitsminister 10 dage før alt det her? Og bliver det overhovedet jul i år?